Oh, hi Christian. Hi. Se her. Ja, venlig. Jeg har en gave til dig. Men mener du, hvorfor? Bare åbne den, så finder du ud af, hvorfor jeg giver dig den der bog eller noget. Jeg tror, du var min bog. Ja, det var Vixens kladehæfte. Ja, ja. Prøv at se. Det er ikke... Det der, det er fordi, at du godt kan lide... Ja. Hej sammen og velkommen til den her video. Mit navn er Oliver, og i dag der skal jeg simpelthen bare vlogge den her dag, hvor jeg er hjemme hos Christian sammen med min lillebror. Men ja, det her, det er en vlog. Så ja. Hvor du lugter, Victor? Ja, nu er vi så ude og gå tur med den der hund derovre. Lidt derovre. Altså, Christian, heldigvis kunne man ikke se det der. Men ja, godt I ikke kunne se, hvad Christian lige gjorde der. Men ja, vi er ude og gå tur med den hund der. Nu spiller vi så det her gangbeast her. Jeg er død. Så ja, og nu dræber Christian, eller han prøver at dræbe mig. Ja. Jeg vil godt lige sige, at hvis I godt kan lide min kanal, så må I godt subscribe. Hvis I godt vil have flere vlogs, så skal I like den her video. Og ja, bare nyde resten af videoen, ikke? Sorry. Ja. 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 Så. Okay, nu skal vi så simpelthen i seng, så jeg vlogger bare igen i morgen, ikke? Så ja, vi ses i morgen, ikke? Okay, nu er det simpelthen morgen, og vi skal simpelthen spise morgenmad her. Ja, vi skal spise morgenmad. Hvad? Sådan der. Ja, vi skal spise morgenmad. Vi har Christian, og så har vi Victor. Så ja, vi skal spise. Og så har vi hunden. Hvor fanden er hunden? Og han tog lige herude. Ja, men ja. Ja, okay. Okay, nu skal vi sådan så i biografen. Ikke? Vi skal næsten blive Monkey. Next level. Yes, mig og Christian. Victor, han er gået hjem. Så det er jo... Ja, så det er bare mig og Christian, jeg går i biografen. Men det bliver jo også fedt, ikke? Okay, nu har vi simpelthen set film, og selvfølgelig kan jeg ikke filme den, fordi det er sådan lidt ulovligt, ikke? Så... Men hvad er ulovligt? Ja, filmen inde på park, mens filmen kører. Men ja, nu skal vi simpelthen have en Burger King og en burger. Og klokken er kvart over fem nu. Så ja. Ja. Okay. Ja. Okay, jeg tænker bare, at jeg filmer i morgen med Christian. Vi skal til at se en film her. Klokken er ret mange egentlig. Okay, den er ikke særlig mange, men fra siden sidst jeg filmede, er det ret mange egentlig. Men ja, jeg filmer bare igen i morgen, så ja, vi ses i morgen, ikke? Ja. Okay, nu er det simpelthen morgen, og ja, vi spiser noget morgenmad her. Ja, vi skal i kirke snart, fordi vi skal komponere os til sådan mig. Ikke? Og så skal man åbenbart i kirke. Det er meget mærkeligt. Men så skal vi simpelthen, så ja. Okay, nu er vi simpelthen herude. Vi har... Yes og ja! Yeah. Imellem siden sidst, vi snakkede til jer, ikke? Der har vi prøvet at komme til gudstjeneste i kirke, men... Ja, fordi at vi skal komme... Fordi at vi simpelthen skal konfirmere os her til mig, selvom... Ja. Vi bor ikke i samme by. Han går i 7. og jeg går i 8. Men så skal vi stadig konfirmere samme dag. Så ja. Men vi holder også vores fest sammen, så det er fedt. Ja, så ja. Nå, ja. Men nu er vi så på vej hen og for at købe noget juice. Fordi alle mine søskende kommer i dag. Og jeg har ret mange søskende. Okay, ikke alle mine søskende. Og din far og din fars kæreste. 4 af mine søskende, og så min far og så min fars kone. Men ja. Så bare ja. Filmer han måske lidt. Ja. Okay, nu har vi simpelthen været i kiosken og købt juice, så vi er i gang med at spille Gang Beasts. Så yes. Mig og Christian. Og så lige... ja, okay. Ja. Ja, det tager jeg ikke meget. Det er ikke helt nøgen, mand. Nå, ja. Ja. Okay, det er simpelthen næste dag nu. Det er mandag lige nu, så ja, jeg fik... Det kan godt være, at den her vlog har været lidt random, men ja. I går det sidste klip, bagefter, så kom der nogle af Christians venner hjem til ham. Ja, så
Ja. Men hvis I kunne lide den video, må I meget gerne give like. Men man skal subscribe til min kanal, hvis I godt vil have flere vlogs, eller bare se min video, altså. Men slå klokken til, så du får en notifikation, kommenter en kommentar. Ja, men så ses vi bare næste video, ikke?